Hvad laver I? Jeg skal lige filme ham heromme fra. Jeg skal se ham. Så er du på væk med dig, så kan jeg køre. Du må komme herhen. Er du klar? Ja. Du vil også møde op. Så er du på væk. Nej, du er væk. Du burde være med, hvor det sker. Så. Kom her. Michael, prøv at komme og kigge. Det er en lille fartbølge, jeg har fået. Han vil også bare møde op. Nu kan min ryg ikke mere. Nej. Stopper vi det. Nej, hvor ser lige grønner.